Ja, de prøvede at sige det i det mindste. Hold sig klar. Freja Sidan Mortensen og Ingtoft Meteor red med 0 fejl. Tiden var 53.04. Det rækker til en forløbig anden plads. Jeg blev lige pludselig nervøs. Værsgo ned. De 6, der på nuværende tidspunkt skal holde sig klar til præmieoverrækkelse er Laura Holk, Freja Sidan Mortensen, Freja Sidan Mortensen, Sille Lene Elkær, Amalie Blåbær og Emil Hallumæk. Det er altså meget fint, at der Amalie har fået støvet op et eller andet sted henne. Det er helt imponerende, der. Moren er jo også lidt så ukonflikt. Så vil vi gerne se Sille Lene Elkær og Lyngvejen skal sælge på banen, og det er start 23 Katarina Christensen, og sidst start nummer 24 Alberte Vej Bartram om at holde sig klar. Næste klasse